Are we up and running? Ja. Godt. Velkommen til pressemødet her efter en fantastisk aften i parken. Jeg tænker, du vil sætte på ord på, Kasper, og så åbner vi for spørgsmål. Og spørgsmål kan I tage ved at trykke på den virtuelle hånd. We'll have a short statement by our coach, Kasper Hjulmand. And then you can post for questions. With us, we also have Andreas Christensen, AC, start of the match. Kasper? Tak. Ja, hvilken aften. Vi havde håbet på, at det skulle blive en magic night i parken. Jeg vil gerne starte med at sige tusind tak til alle danskere, der har bakket os op og ubetinget støttet os og givet os opbakning og kærlighed hele vejen igennem. Jeg tror ikke, at det kunne lade sig gøre, hvis ikke vi havde fået den opbakning. Vi kan bare mærke det, at det løfter spillerne, det løfter det hele. Tusind tak for hele den her opbakning. Det betyder simpelthen så meget for os. Spillernes mod, sammenhæng, kammeratskab, fællesskab og evne til at bare tage sig sammen og spille kongekampe. Det tager jeg fuldstændig hatten af for. Altså, det er tre kampe, som er gennemført på et højt niveau. Og hvis der er nogen, der fortjener det, så er det simpelthen de her spillere. Jeg kan ikke forstå, det kan lade sig gøre, at de kan samle det her op efter det, de har været ude for. Vi har været sammen i 4 uger nu, og det er helt vildt, hvad spillerne har været udsat for. Så kæmpe, kæmpe kredit til drengene, og kæmpe stort tillykke til drengene for det her. Tusind tak for den opbakning, vi har fået i hele Danmark. Vi sætter pris på det, og den sammenhæng, der er, det hjælper begge parter, det hjælper holdet, og forhåbentlig giver det nogle fantastiske øjeblikke ude i hele Danmark, og det er det der samspil, som vi alle sammen elsker. Så tusind tak, og kæmpe tillykke til gutterne. Det er for sejt. Så åbner vi for spørgsmål. Andreas fra Bold er den første, der har markeret. Andreas, værsgo. Tillykke med det, først og fremmest, både Kasper og Andreas. Jeg ved ikke, hvordan I oplever det, men der er jo i hvert fald et par minutter, hvor vi først får en melding og en belgisk scoring, og samtidig så kommer der et straffe til Rusland her. Fansene i parken jubler over det, de tror, en belgisk scoring, som bliver annulleret for VAR. Kan I selv følge med i det på banen, Andreas, og følger du med i det, Kasper, ude på sidelinjen? Ja, jeg er fuld med. Altså, jeg har planlagt, at vi skulle angribe det sidste kvarter. Jeg var helt sikker på, at de ville blive møre. Da vi får 1-0 at vide i Belgien, der er det klart, at vi ser fint ud med 2-0. Og da de så kommer på 2-1, og vi får at vide, at målet er annulleret, så begynder vi jo selvfølgelig at tænke på, hvad nu hvis træerne. Og det er klart, at jeg planlægger de sidste 17-18 minutter, da jeg angriber med alt, hvad vi har, sådan, så vi får en 2-måls sejr. Da de så får scoret igen, så er det klart, at vi stabiliserer dem med sætter Nør ind og sætter to angriber til at spille rene angriber. Og så har vi vel en tredje i Joachim Mæler, der bare løber forbi alle de andre. Så jeg er egentlig med hele vejen igennem, og vi har planlagt, at hvis der skulle være noget til sidst, så kunne vi bombardere dem i det sidste kvarter. Så jeg var fuldstændig med hele vejen. AC? Lidt anderledes ind på banen. Vi prøver selvfølgelig bare at koncentrere os om, hvad vi kan gøre inde på banen. Og det eneste, vi egentlig kan gøre, er at aflæse, hvad Kasper hvad han putter ind på banen. Og i det Nørre kommer på banen, er det nok. Men selv det Nørre kommer ind, og vi prøver at stabilisere ting, synes jeg ikke, der var, som Kasper siger, ikke noget, der kunne stoppe os. Mæle flyver fremad, og vi har momentum. Og ja, jeg synes, vi spiller sindssygt god fodbold. Nogle gange måske lidt for offensivt i forhold til, hvis vi ikke skulle jagte noget, men sindssygt underholdende og ja, rigtig, rigtig god fodbold. Yes, vi tager næste spørgsmål fra Christian Ibsen fra TV2. Værsgo, Christian. Tillykke med sejren og 8. AC, vil du ikke fortælle lidt om dit mål, og så også jeres jubelscener, altså når I scorer det, som om I holder jer for ørerne. Er det fordi trykket for tilskuerne, eller er det forkert opfattet, at det simpelthen er for massivt? Nej, først og fremmest målet for bare en over nakken. Prøver bare at holde bolden nede, og det lykkes. Og ja, så ser det jo rigtig, rigtig godt ud. Men nej, det er
uden egentlig at komme ind på det, vil jeg sige, det er bare en intern joke, der kører lidt med mig. Og i det, jeg har vundet og trofæet med de store ører, det er lidt der, den ligger. Men ellers er den ikke længere. Yes, vi tager næste spørgsmål, som er Mads fra Mads Vilas fra Ekstrabladet. Værsgo, Mads. Ja, Kasper, kan du sætte et par ord? Præstationer, som både Mæle og Mæle er leveret, og endelig kan du sætte et ord på, hvad det er, du forventer, der venter nu med Wayne lørdag i Amsterdam. Du falder ud, så jeg kan kun høre vandet ord. Hvad sagde du, Mæle, og hvem mere? Og ham, der sidder ved siden af dig. Nå, ham. og så endelig også, hvad det er, der venter lørdag okay. I Amsterdam. Ja. Hvad det er for en modstander. Ja, men altså først og fremmest, og det er ikke for at tage noget fra hverken AC eller Joachim, så altså det hold her, og det sammenhold, og den måde, at alle bidrager og stepper ind, det er fantastisk. Og så hver især krydder det med nogle store præstationer. AC er bare en af de bedste forsvarsspillere, der er derude. Han har alt, hvad der skal til, og præstationen i dag er top. Joachim, jeg ved ikke, om han løber derude nu. Han løber lige igennem, og offensivt stærk, og løber tilbage og forsvarer ikke, så han hjerner bare afsted. Jeg ved ikke, hvad det er, de putter på ham, men han løber hele tiden. Og samtidig er... Så han styrer den der venstre side fra bund til top. Og det er så sammen med en masse andre dygtige spillere, som gør alt, hvad de kan sammen. Og først og fremmest er det jo det her fællesskab og den der sammentømrede enhed. Og folk, der ikke kommer ind og spiller i dag, har jeg dyb respekt for. Dem, der kommer ind, gør en forskel. Og en stab, der har knoklet. Og jeg vil bare sige, det er ikke til at beskrive, hvad det her hold har været igennem de sidste 4 uger. Det er svært at fatte. Så vi tænker på Christian hele vejen igennem og giver den gas. Og Wales er en super modstander. De kom langt sidst og gør det godt, har dygtige spillere. Jeg tror, det er en meget 50-50-kamp. Det er virkelig et dygtigt hold, som har styr på tingene. De er meget fleksible, lidt ligesom vi er også, hvor vi skifter lidt i systematikken, i positionerne. Og det kan være svært at finde ud af præcis, hvad der kommer. Jeg tror, det bliver nogle sådan lidt skaktræk frem og tilbage. Lidt ligesom vi gjorde i dag, hvor jeg synes, vi stod dårligt i starten. Og AC får vi skubbet op på midtbanen for at få skabt nogle bedre positioner at spille ud fra. Og lidt det samme med Wales, de ligger også og skifter lidt i positionerne, så det bliver en super spændende kamp og en meget ligeværdig kamp. Then we'll take a question from Philip from Bild. Philip, please. Congratulations, Kasper. I've got 2 questions. You just said, I don't know how the guys managed these in all these days. My question is, how did you manage this? I think it must be the most hardest job you ever had in your life. And the other question is, you made a circle 10 minutes before 11 o'clock, right after the kickoff, and then you all followed the rest of the Belgium result, I guess. Can you describe what was there in this circle? Did somebody talk or... How was this? Thank you very much and good luck. Thank you very much, Philip. So how do I manage? I manage because I have a great team around me. I have a great staff, great people around me, great players. And I think the only way I can tell it is that we are a unit. It's not one person. It's not me or anything else. It's a unit. We are backing each other up, and that is the best with Denmark. I think it's the best values we can show the world that we stand united. We are helping each other. The circle was, of course, because I think it's crazy to run around and cheer. If we don't know for sure that there's a result in the Belgium-Finland game. So you could imagine that Finland scored twice and we were celebrating. So we just needed that to be confirmed, that result to be confirmed. And as soon as that was confirmed, we let go. Mm-hmm.
Ja, er der andre, der har spørgsmål derude, så er det nu, I skal trykke på den der virtuelle hånd. Og det er der ikke, så vi vil sige tak for i aften. Thank you very much. We will have media activities tomorrow. We'll update DBUDK later tonight. It will not be early in the morning, I promise. Så på et eller andet tidspunkt ved en 10-11-tiden eller derefter, vi skal nok opdatere DBU.dk, så snart vi har et tidspunkt. Og tak for i aften. Tak for kampen. Thank you.